Ny mikrofon. Lydmixer her, hvor jeg kan skrue op og ned på. Det er spændende. Beacon setup, it is. Så snakker jeg tæt på mikrofonen, så skulle den være rimelig nice. Men jeg har ikke rigtig nogen mikrofonarm til den. Det er lidt det, der er problemet. Så den lyden er lidt sjov i dag, fordi du ved, den samler alt lyd op. Den skal gerne være helt tæt på mikrofonen. Fordi hvis jeg går helt tæt på mikrofonen, så lyder det egentlig fint nok, men det kan ikke være. Lyden er helt mærkelig. Så skal det være, fordi kan vi stille den her? Hvor meget har vi at trække på? Vi har faktisk fint nok at trække på, ved hvad? Så gør vi sådan her indtil nu. Så har vi mikrofonen her. Altså mikrofonen. Hvis vi lige prøver at snakke en gang. Den her mikrofon her, den er spitzenklassen. Jeg ved ikke om, altså jeg har legit ikke pillet ved noget som helst, og det jeg pillet ved, det var mig selv. Nej, det jeg pillet ved, det har været total omega let og fix. Den er fucking god, den mikrofon her. Altså, jeg har ikke pillet ved, altså det her der, jeg har legit, fordi jeg kender ikke noget til lyd som sådan. Jeg har ikke gjort, hvad der ligner noget specielt. Jeg skal lige se her, hvis jeg skal ind under desktop. Jo, lille Jax. Det kan godt være, jeg er jo lille, men nu er jeg i hvert fald 61. Er det for stort, det der? Det er lige en tand for stort til, at man får sit idé af det. Eller, det er fint, det der. Og så skal jeg have det, fordi jeg kan streame computer på, så jeg har jo sådan en... Sådan fint der. Prøv at se. Nå, I skal også lige kunne se mig. Sådan der. Hvad gør jeg? Du er inde i vores hoveder. Du er ikke støtten sådan. Nå. Nå, men jeg har faktisk også optaget en video, hvor jeg unboxede det i dag. Men det er fucking smart, det her. Nede til venstre. Hernede, det ved jeg ikke, om I lige kan ane eller se. Jeg har sådan en lille mixer her. Den er mega sej. Det er lidt ligesom en GoXL her. Jeg har fire knobs, jeg kan skrue op og ned på. Så for eksempel mikken. Hallo? Sådan der. Nu, den kan jeg skrue op og ned på, så I ikke kan høre mig. Jeg kan skrue op og ned for musikken. Jeg kan skrue op og ned for, ligesom en GoXL her. Det, der så er smart ved det, det er, at det er hovedsageligt software. Det meste af det. Så jeg har noget, der er personal mix. Det vil sige, at jeg har faktisk to outputs her, jeg kan tage i headphones. Men så kan jeg også gøre sådan, at den for eksempel outputter til på højtaler, hvis jeg nu har et ekstra lydkort. Mega smart. Og hvordan bruger man det? Det har jeg faktisk ikke styr på. Nå, men det kan man. Og så audience mix. Åh, jeg kører mig selv. Hallo. Det skal jeg ikke bede om. Så hvad for I lader på skoletur? Lad os gå, Kristi. Jeg vil egentlig gerne sidde og spille sådan her, men jeg tror jeg slet ikke, jeg kan. Kan jeg spille sådan her? Det kræfter mig lige før, jeg kan. Men der er bare sådan en lang lortekabel, der bare hænger over det hele. Men ja, altså, jeg ved ikke, om I... Altså, jeg er faktisk virkelig impressed over den her mic her. Der skal ingenting... Jeg har ikke... Chat, det er pillet ved. Det her, det er mic-indstillingerne. Jeg har mic-gain, den har smidt op, fordi det var bare lige, hvad jeg synes, der passede. Så har jeg sat noise suppression til. Så har jeg sat expander til. Og så har jeg sat compressor til. Noise suppression. Den kan tage... Det er fucking smart, der. Det er legit genialt. Du kan tage snapshot, og det den gør, det er den i 5 sekunder, du skal være helt stille, når du gør det, men i 5 sekunder, så sidder den og aflæser, hvor meget støj du har i rummet, så går den ind og digitalt fjerner det direkte fra dit lydspor. Mega genialt. Så ved, for eksempel, hvis du på dit værelse har for eksempel det der med, at der er en eller anden ting i baggrunden, når hver gang du streamer optager, som altid kan høre sådan en lille zzz, eller for eksempel du har en blæser eller et eller andet, det kan man, du ved, du kan tage den fil, og så kan den aflæse det, og så kan den fjerne det for hver, fra din lyd. Fuck smart. Expander, jeg kan lige prøve at slå den fra, så ved jeg sgu ikke lige helt, hvad den gør, men kompressor. Prøv at se. Når jeg har kompressor på, så bliver lyden, så cutter den. Når jeg har kompressor på, så kan jeg bare sige, wow, buggers, dude! Og så, altså, du ved, jeg råber uanset så højt, jeg gider, uden der sker noget. Så det er det, en kompressor gør. Totalt i orden musiksmag. Headphones, den ved jeg ikke lige, hvad jeg gør. Men det er legit genialt, det her. Og du ved, bands enhancer, sådan, så hvis jeg lige skal have lidt mere bass på min stemmer, jeg ved ikke lige, hvorfor cirklen her, den er så dårlig. Jeg kan ikke få den ned. Hvad fuck? Sådan der. Jo, hvad så sammen? Fuck dig. Der er smæk på den basskasse. Du piller for meget nu. Hej, det er Benny One. Det altså, den er impressive, den mic her. Fuck, hvor er den genial. Altså, det her, det er den mest plug and play, det mest geniale USB mic nogensinde. Jeg har aldrig set noget lignende. Fuck, det er klasse, det her. Exciter, den ved jeg ikke lige, hvad den gør. Den gør min lyd mere skarp, ser det ud til. Kan jeg få lov til at... Sådan der. Okay, se. Nu lyder min mikrofon sådan... Nu lyder min mikrofon sådan lidt mere skarp i det. Så den får rigtig S-lydende træls at øve med. Jeg synes, jeg vil hellere have en mere blød stemme. Så den skal måske lige være nede på sådan noget 20-15 eller sådan noget der. Så er det fint nok. Der skal være lidt, sådan lidt skarphed. Og så bassen, den kan man egentlig også tage lidt ned. Jeg synes ikke, der er så meget spændende ved det her. Så den er DS'er. Jo, DS'eren her, den er smart. Den gør sådan, hvis jeg så siger S, så skulle den gerne sådan nogenlunde fjerne det. Hvis jeg smutter en DS'ers, så skulle den gøre det helt så træls at høre på. Men den her mikrofon her er genial. Den lyder lige så godt som en Shure SM7B. Og den koster... Hvad gav jeg for den? Jeg købte den her, og så den der sammen. Så jeg har ikke nogen pris på, hvad det kostede. Jeg betalte bare, fordi jeg er rig. Ej. Så jeg ved ikke lige helt, hvad den koster, hvis man skal købe den sådan selv. Fordi der er også noget med, at de har ændret den måde, man betaler på. Så nu skal du betale 12. Nu skal du betale 12 om på den. Den koster... Man kan hurtigt regne det ud, jo. Der, jeg ved ikke lige, hvad 12-elektronikken. Er det ikke på sådan noget 12% eller sådan noget der? Man kan hurtigt regne det ud. Så har jeg her. Mikrofonen, den koster $280.
Så det er 18,65. Så skal du betale moms og 12 ovenpå. 1x25. Så ender det med at koste det der. Og så 12 er nok sådan 200-300 kroner ovenpå. Så den kommer nok til at koste omkring det samme som en Shure. Men forskellen er så, at den her, den skal du ikke bruge et lydkort til. Det er bare USB-C. Du smider bare det her i computeren. Nej, men det er ikke 12 gebyret. Det er selv hvad 12 koster. Der er ikke 12 gebyr på, hvis du sørger for at betale 12, inden du får det. Men en Shure, den skal du have lydkort til, og du skal have det ene og det andet. Den her, jeg har bare smidt AUX-stik i røven på den. Ah, og så har jeg smidt USB-C-kabel. Det er sådan set det. For det software der med mikken. Jamen, du kan kun bruge det software her med mikken. Det er Beacon software. Så kan du styre mixeren her. Det er det her, hvorfor se. Så har jeg for eksempel musik herinde. Og det, der er fucking smart, det er, at jeg kan skrue længere ned for musikken, som I kan høre. I ved godt, for eksempel, godt scenarie, jeg spiller Warzone, ikke? Alt Warzone larmer afsindig meget, når jeg sidder og gamer. Det, jeg så kan gøre her, det er, at jeg kan fralåse tingene med hinanden. Så det her, det er det, I kan høre. Det her, det er, som jeg kan høre mit headset. Hvis jeg skruer ned her, så vil jeres Warzone blive lavere for jer. Så vil Warzone spillet blive lavere for jer. Men det vil lige så højt for mig. Og så gør jeg sådan her. Så når jeg skruer op og ned for det, så følges de ad. Totalt smart. Hvem tager turlyd? Altså lige nu har jeg... Man skal have mikrofon på mikrofonarm. Det har jeg ikke lige nu. Men hvis jeg sidder og skriver her, for eksempel. Men det er fordi... Det kan jeg tror også, man kan høre. Det er fordi, hver gang jeg banker i bordet. Men prøv at se, hvis jeg sætter over på et andet bord her. Hvad så allesammen? Du ved, det kommer altså an på, hvor man stiller mikken og sådan noget der. Men fordi det er en dynamisk mikrofon, så tager den ikke tastaturlyd så meget med, som en normal mik vil gøre. Så det er kuhuna! Hvor er det, du har købt dem? Jamen, du kan kun købe den ind på deres hjemmeside, og du skal betale 12, og den kommer bliver sendt fra USA. Så den er faktisk mega svær at få fat i. Jeg har ventet en måned på den. Man kan stadig høre det. Altså, hvis jeg sidder og skriver sådan her. Det er kun fordi, hvis jeg fucking smadrer min tommelfinger ned i... Sådan, så kan jeg ikke høre det. Så det er bare fordi, du ved, hvis jeg har den på en mic-arm, og det er ikke fordi, jeg smadrer ned i bordet, så kan man ikke høre det. Jamen, der er RGB, chat, der er RGB på mic'en. Skal vi lige have den i en anden farve? Disco-lys. Nå, man kan... Lol. Altså, det er ren pornolys, det der. Der kommer ikke til at være noget... det kan godt være, jeg streamer for Astralis Nexus, men der kommer ikke til at være noget meetup som sådan i dag, som der plejer at være. Fordi det har været sådan lidt, det har været lidt mærkeligt de andre gange. Så vi skal bare streamer for i dag. Det bliver godt. Og vi skal spille noget isportal også, og senere, så det bliver nice. Men, og vi har også en OnePlus-unboxing, vi skal lave senere. Plus, vi har turnering i dag, chat, så I skal være følge med. Vi har den base her. Det er en beacon. Mix Create. Det er Astralis Nexus Meetup Incident. Er det ikke rigtigt? Men jeg synes, den her mikrofon her, den spiller max. Altså, jeg har ikke lavet noget ved den. Det er ren plok. Altså, jo, jeg sidder der og lavet nogle indstillinger, men jeg har ikke engang, du ved, perfekt gjort dem. Den sidder bare og spiller perfekt lige nu. Det er fucking sjovt. Jeg ved til gengæld ikke, hvorfor det er, at den godt nok tager støj så meget med. Det er lidt mærkeligt, synes jeg. Sådan, når jeg slår i bordet sådan noget. Shari havde også købt den. Så er der andre USB-mikrofoner, du kan anbefale? Efter, altså det her, det er top. Du får ikke en bedre USB-mikrofon, det her. Det mener jeg. Den her, den er så fucking genial.